Hjemme hos Erik og Else i en villa i provinsen. Ja, sådan, Anders. Sådan skal det være. Kast stenen efter ham. Det er åndssvage lille bøsse, Eren. Ja, der fik du den, hva? Chip, lysmasken. I er færdige, Chip og Chap. I er færdige. Nu er det unge Anders og Erik, der styrer i hele skoven. Så er jeg hjemme, lille Erik. Åh, for helvede. Søde Erik, der er noget, vi er nødt til at tale om. Lad nu være med at gå ind foran skærmen, Else. Din røv dækker jo kraftigt med snart hele stuen. Undskyld, Erik, men det er bare fordi... Jeg ser Chip og Chap, Else. Men Erik, vi skal tale sammen om noget vigtigt. Det er fordi, at lige om lidt, så dur vores antenne op på taget ikke mere, Erik. Der er ikke noget røv. Der er ikke noget i vejen med den antenne. Nej, Erik, der er ikke noget i vejen med den, men det er signalet. Jeg har jo selv sat den antenne op i 82. Og hvis der er vrøvel med den, så kravler du jo op og retter på den, ikke Else? Sådan har det altid været, og det skal du sgu ikke laves om på. Men Erik, hør nu, hvad jeg siger. Nej, nu faldt Chap ned i et hul. Det dumme Øren og hans åndssvage Øren-bøsseven. Chip er da ikke bøsse. Hvad kunne gå han da så? Alle de dumme dyr er bøsser. Undtagen nu, onkel Anders. Mickey Mouse er da heller ikke bøsse. Hvad kunne han da så? Og nu væk fra den skærm, Else. Men Erik, der kommer altså sort skærm om nogle dage, hvis du ikke vil høre, hvad det er, jeg siger. Det er sikkert noget pjat. Du bliver nødt til at sætte dig ind i det med det nye signal, som de ændrer det hele til. Jeg gider ikke at sætte mig ind i noget nyt, Else. Og sådan er det. Nogle gange bliver man altså nødt til at sætte sig ind i noget, som man ikke ved noget om. Ja, og nogle gange bliver du nødt til at holde din kæft, Else. Ellers slår der kraftedet med ihjel. Men søde Erik, det er jo for din egen skyld. Gå nu væk, Else. Gå væk. Jeg siger bare... Nå, så er det sidste advarsel. Hvis du ikke sætter dig ind i de nye signalregler, så kan du slet ikke se noget fjernsyn mere. Men der er ikke noget galt med min antenne, Else. Men Erik, vi er altså nødt til at pille den antenne ned. Nej, så er det nok, Else. Jamen, Erik, det er jo... Erik. Jeg går og se. Men Erik, vi bliver nødt til at sætte os ind i de nye regler. Åh! Yeah.